Velkommen til sæsonens første Vild med bøger. En af sidste års helt store overraskelser på boghylden var den her. Sara Omar's Dødevaskeren. Pludselig var den her bare. Der var ingen omtale af romanen op til udgivelsen i slutningen af november, for forlaget frygtede, at nogen kunne blive stødt alene ved at læse salgsteksten. Og det havde de nok ret i. For Dødevaskeren er en voldsom og modig roman, og den er vigtig, hvis du spørger mig, den har ført mig afsted til irakisk Kurdistan og givet mig et chokerende indblik i, hvordan kvinderne der lever i konstant frygt. Hele byen tjekker, om der er blod på landet efter bryllupsnatten, og et løst rygte kan koste kvinderne livet. De er i bogstaveligste forstand sat i verden for mændenes skyld. Og hvordan omsætter man så voldsomt stof til en roman? Det vil jeg rigtig gerne tale med Sara Omar om i aftens Vild med bøger. Sarumar er dansk-kurdisk forfatter og statskundskabsstuderende. Hun kom til Danmark som 15 år i 2001. Dødevaskeren er hendes debutroman, og hun har tidligere bidraget med digte til blandt andet Dansk Pens stiksamling Ord på Flugt. Velkommen til Sarumar, og tak fordi du vil komme og besøge os her i programmet. Tak fordi I vil have mig med. Det er mig en ære. Dødevaskeren har ligget på toppen af bestsellerlisterne siden den udkom. Den har solgt over 50.000 eksemplarer allerede. Hvor, hvordan er det? Jeg havde ikke regnet med, at den ville blive taget imod så godt. Så jeg er meget rørt, og jeg er taknemmelig, fordi dødvaskeren er ikke kun min smerte. Dødvaskeren er rigtig mange smerter. Jeg vil rigtig gerne begynde med titlen. Dødvaskerne er jo en virkelig ubehagelig titel, med en meget konkret betydning. Hvad er en dødvasker? En dødvasker er en kvinde, der tager sig af døde kvinder, som er blevet dræbt i ærens navn. Øh, som betragtes som urene kvinder i, en, i et samfund, hvor alt andet har værdi. Undtagen menneskeliv. Altså, hvem er så uren, at de kan få en almindelig begravelse? Det er de kvinder, som vælger at være frie. Det er de kvinder, som vælger at være et menneske og ikke en skygge. Kan du give mig et, et konkret eksempel? Det er kvinder, som vælger at forelske sig, for eksempel. Det er kvinder, som tør at råbe op og sige, jeg vil gerne have min frihed, fordi den er min. Det er kvinder, som vælger at sige, jeg er blevet skabt på fod med en mand. I, i, i din roman Dødevaskerne er det øh, hovedpersonens mormor, der er dødevasker, og det er gennem hende, vi øh, følger... Øh, den lille pige for Er det rigtigt sagt? Fremisk. Fremisk. Helt For helt hun bliver født, skaldet med en lille bitte lys hortot. Vil du ikke læse et stykke op for os? Det vil jeg meget gerne. Fatima lagde den nyfødte op på Rubards bryst og kunne se, hvordan den lille holdt op med at græde, da hun mærkede duften og varmen fra Robert. Barnet kiggede op på sin mor med mørke, mandelformede øjne. Robert lagde sin ene hånd hen til den nyfødtes ansigt og den lille greb prøvende fat i hendes pegefinger. De øjne er, en, er af en anden verden, viskede Gauhard. Ja, de virker nærmest bondløse, tilføjede Fatima. Hun tøvede et øjeblik, og jeg har vist aldrig, set, aldrig tidligere set en nyfødt pige uden hår. Gauhard tænkte selv tanken, men ville jeg ikke se det højt? Barnets hoved var helt skaldet, lige bortset fra en hjerteformet plet af fint, hvidt hår, der sad helt forrest på hovedet, lige over panden. At det var en pige, bekymrede hende også. Altså, Frimæsks far er, for at sige det mildt, ret utilfreds med, at uh, <coughs> for er en pige. Hvad er det for en familie, Frimæsk her bliver født ind i? Frimæsk bliver født ind i en familie, som ikke er særlig rig. Bliver født i en familie, som er lidt konservativ i deres tankegang og bliver født i en familie, hvor det at være en kvinde eller en pige er en skamplet for hele familien. Mm. Fordi den her lille pige, hun vokser op og bliver til en kvinde en dag. Og det kan være, hun kan være med til at plette familiens ry ved at tage nogle selvstændige valg. Jeg vil faktisk rigtig gerne have dig til at læse et eksempel mere. Og det er der, ja. Der er ikke en dråbe på det lag, udbrød Hatau fortvivlet og alle tror, at Trifa var uren. Jeg aner ikke mine levende råd, fortsatte Hatau. Vi giftede hende jo ikke væk for at få en død pige tilbage dagen efter. Trifa sang sammen i kroppen. Allah, min skæbne, fortsatte Hatau. Jeg aner i helvede med sådan en skamløs datter. Hun er stokket af fra sin mand i nat. Vi var nødt til at flygte, forstår du? Da du også dig hen til de tre kvinder og satte sig på huk. undskyld, jeg taler så frit sagde han. Men jeg tror fuldt ud på Trifas uskyld. Jeg har kendt hende fra den dag, hun blev født. Det er jo bare ord, sagde Hatau. Ord betyder intet i denne sag. Det er da lige netop ord, der er skyld i det hele. Ord, der bliver brugt forkert, når oplysningen og viden bliver ignoreret, sagde Darwesh med irritation i stemmen. Jeg vil tage over til Bakhtiars familie og tale med dem om det her. Jeg tror, de vil tage mine ord for gode varer. Så Trifa kan komme tilbage til Bagtjær uden at være i livsfare. Ja, det er helt vildt. Altså hele landsbyen byen er jo med i den her brudeseng på en eller anden måde. Og den, den eneste hvis ord ikke rigtig betyder noget er brudens eget. Øhm, hvor meget fylder den her sociale kontrol, hvor alle blander sig i, i den her måde at, at leve på? Man kan sige på på alle måder, det er en øh, en, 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 et samfund, der er styrt og hersket af mænd. Og de mænd, de bruger alle midler øh, for at få deres øh, legitimeret den magt, de øh, giver dem selv lov til at have. Mm. Øh, og de legitimerer det igennem religion, igennem kultur, igennem normsætter, igennem alt, alt, hvad de kan få fat i. Og hvad betyder det så for kvindernes liv? Det betyder jo, at kvindernes liv i sidste ende er betydningsløs. Der er nogle andre, der er her over deres liv. Altså prøv at forestille dig, at her taler vi om kvinder, som, som bliver handlet med som en vare for en klækkelig medgift mm. i, i mange, mange tilfælde. Mm. En kvinde, som øh, ejes af hendes familie, frem til den dag, hun bliver gift giftet, hvor, øh, giftet væk til en anden familie hvor igen den anden familie bliver ejeren til hendes liv. Mm. Og det er... Og det er jo uretfærdigt på alle måder. I citatet, vi lige har hørt, øh, der forsøger mor morfar, Davage, øh, at tale lidt fornuft til folk. Øh, og han er i din roman øh, en slags intellektuel superheld, kan man sige. Han er både tolerant, han er modig og belæst, og på den anden side af ham står fra Mæsk's far så på en eller anden måde og virker som sådan en uopløst superskurk, som er fanget i sin, sin kulturs vold. Hvor udover i virkeligheden har du hentet inspirationen til dine karakterer? Jeg er en kvinde, der har, der har set verden, der har boet rigtig mange forskellige steder. Både imellem, fra i Mellemøsten, men også fra Vesten. Og når jeg tager sådan en figur som dervish, som er som i sig selv er en inspirationskilde for menneskeheden, hvis, ikke, hvis jeg ikke overdriver. Jamen så er det fordi, at jeg har set sådan en figur i mit liv, der kommer og kæmper imod alle odds og bekæmper uden undertrykkelsen og volden og overgrebet i, i det samfund. Jamen så er det fordi, at det samfund ikke kun består af ondskab. Mm. Det samfund består også af rigtig mange smukke ting. Mm. så altså, jeg kan jo høre på dig, når du sidder her og taler, og, og også når jeg læser Dødvaskerne, du, du, skriver jo langt fra en dansk tradition, kan man sige. Du er jo, hos dig er der plads til sanselige beskrivelser. Du tør godt dvæle ved, ved store sprogblomster på en eller anden måde. Hvilke overvejelser har du gjort omkring det? Uh, ja. Mens jeg har skrevet Dødvaskeren, så har jeg tænkt kurdisk. Jeg har tænkt kurdisk og formuleret ordene på dansk. Mm. Så jeg har taget en rigtig rigtig stor del af min egen kultur og af min egen uh, altså, og min egen opfattelse af, af den verden, jeg vokser, jeg er vokset op i, uh, det sprog, jeg er vokset op med uh, uh, Poesien i det, uh, følelserne. Mm. Uh, alt det har jeg haft med i min, i min, i min overvejelser. Og jeg har haft den med mig hele vejen igennem skriveprocessen, mm. fordi det er også min identitet. Mm. Vi ved fra starten, at Framesk ender i Danmark. Det står ret hurtigt klart. Romanen skifter mellem hende som lille, og så hende som 30 år i en seng på Skyby Hospital i Aarhus. Hvor meget af, af dig selv øh, har du bygget den her historie op omkring? Min bog er inspireret af virkeligheden. Mm. Og den virkelighed er ikke kun min. Den virkelighed tilhører rigtig mange andre. Mm. Øh, skabende også. Mm. Jeg har skrevet Dødvaskeren i hvert fald en stor procent øh, øh, del af det, mens jeg selv har været indlagt på sygehuset. Mm. Hvor meget af det, der er mit liv, og hvor meget af det, der ikke er mit liv, det vil jeg ikke komme ind på. Nej. Men, øh, men det har været en... en øh, det har været et terapeutisk forløb for mig, mm. øhm, og det har været øh, det har beriget min verden at kunne sidde og og, og, og udtrykke mig øh, kunstnerisk, at være en forfatter, men også at finde ud af hvor meget ord har betydning, og hvor meget ord kan når man bruger det rigtigt. Noget tyder på i hvert fald at du er i gang med at nå rigtig langt med dem nu nå rigtig langt ud. Jeg har jo bedt dig om at tage en bog med, som du har lavet dig inspirere af, mens du har skrevet øh, Dødevaskeren. Jeg har taget en bog med, der hedder Sharafnama, som hedder The Book of Honor. Det er en bog, Lyskelig. der... Øh, hvis jeg ikke er helt forkert på den, så er den skrevet i 1597. Øh, skrevet af en, en kurdisk øh, historiker og og digter. Æ, bagtæppet for min dødvasker bygger på kurdernes historie, mm. Æ, og den brutalitet, som vi har været igennem igennem historien, mm. lige fra giftkastangreb til folkemord til øh, øh, til Falk-kampagnen, øh, så har jeg haft brug for at ligesom vende tilbage til mine egne rødder øh, og finde ud af, hvor jeg kommer fra. Mm. Så den her bog har været i mine tanker igennem hele skriveprocessen, fordi jeg hele tiden har skulle minde mig om, hvem jeg er som kvinde, og hvorfor jeg tænker, som jeg mm. tænker. Men, jeg alt ja. den, og især hvis man er interesseret for kurdernes mm. historier mm. og, og, og for kurdernes mm. ledelse. Altså, jeg har også taget en bog med, og, jeg, og den har jeg taget med på baggrund selvfølgelig af læsning, min læsning af Dødvaskeren da jeg ligesom var færdig med, med at læse Dødvaskeren, var jeg, jeg altså, tror jeg ligesom mange andre, der har læst den, var jeg rimelig chokeret og, og rystet. Og også en lille smule, jeg blev også en lille smule ked af det. Øh, og, og, det gjorde jeg også på egne vegne, fordi at jeg måske havde gået og troet, at tingene var lidt anderledes. Måske var jeg lidt naiv i virkeligheden, kan man sige. Så det fik mig til at, at, at tænke, er der, er der andet litteratur, jeg bør læse, som, som har jeg i nogenlunde samme retning. Og så faldt jeg over Ahmed Mahmuds øh, Sort land, som jeg så læste, og øh, som, er, som hedder, hedder, hedder Fortællinger fra ghettoen, og som handler om hans barndom i en palæstinensisk flygtningefamilie, i en øh, ghetto i Nordsjælland. og i, hvad skal man sige, med alle de klassiske parallelsamfundssymptomer hvor familien egentlig ikke rigtig har noget kontakt til det omkringliggende samfund, og hvor hans storsøster bliver giftet bort i aftalte ægteskaber. Og det er en gribende, men også meget voldsom fortælling øh, om livet bag nedrullede gardiner i et par parallelt samfund øh, et sted i Danmark. Så den kan jeg virkelig også anbefale videre. Apropos det der med at være naiv, fordi din roman har fået mig til, virkelig til at overveje, om jeg har været for naiv. Var det det, du ønskede? Altså at huske op i sådan nogen som mig? Jeg har skrevet Dødvaskeren, fordi Dødvaskeren er med til at være talerør for rigtig mange tavsestemmer derude. Mm. Rigtig mange kvinder, som har ar på sjælen. Rigtig mange børn, som bliver udsat for seksuel overgreb, for incest, for pædofili. Og rigtig mange kvinder, som bliver udsat for æresdrab, for jalousidrab, for... Øh, tvangsegterskab, mm. blandt andet. Øh, men jeg har også skrevet Dødvaskeren, fordi øh, for at vise en, øh, mit, mit folks ledelse, mm. øh, øh, en af verdens største minoriteter, øh, 40, næsten 40 millioner mennesker uden et land, øh, øh, bosat et sted, som alle vil have en del af. Øh, bliver brugt i krig imod islamisk stat, og hvad man nu kan Iran Iran-Irak-krigen øh, men aldrig bliver anerkendt. Mm. Øh, så det er også en, en stor kritik af Vesten, øh, som bruger kurderne, øh, når de har brug for dem, og vender ryggen til, mm. når, de, øh, når de ikke længere er, er mm. nyttige for dem. Men... Øh, min bog har rigtig mange budskaber, mm. både politisk, mm humanistisk, mm. socialt, mm. Øhm, også menneskeligt. Mm. Det er jo mit håb, at dødværskeren kan være med til at få folk til at tænke på selvindsigt og være selvkritisk, men også at få folk til at tænke, jamen, jeg bør søge viden, fordi vi kan aldrig få nok af viden. Mm. Jeg er enig. En anden, der har arbejdet meget for at kaste lys over social kontrol, det er journalist, sociolog og forfatter Eileen Sui, han er blandt andet forfatter til den her kæmpe øh, bog, som hedder Forsoning, som er en dokumentarisk fortælling om hans meget voldsomme opvækst i Ej, din Sude. Har du ikke lyst til at komme herop? Velkommen til Eileen Sui. Du har læst Dødvaskeren. Mm. Hvad hvad hæftede du dig ved? Jamen øh, det, det er jo en groopvægtende bog øh, med lemlæstelse af kvinder, der har krænket familiens ære og så videre og så videre. Så det er jo en meget voldsom social form for social kontrol, øh, der finder sted. Og så synes jeg også det var befriende at, at læse en bog, som var meget atypisk dansk og som måske bærer præg af, at meget er kommet til Danmark som 15 år, jeg ikke nødvendigvis har bevæget sig i de litterære kredse omkring forfatterskolen, fordi der er bestemt ikke meget helle helle over det. Altså, det er sådan store sprogblomster og følelser Og, så videre og, så videre. Øh, og den har fået gode anmeldelser, det er på trods. Det synes jeg er dejligt, mm. at man kan udrulle de store fortællinger og få succes med det på det mm. danske bogmarked. Og beskrive en virkelighed, som ikke er en nødklasse dansk leverpostejs virkelighed. Yeah. Udover at være forfatter, er du jo også sociolog, og kan derfor jo som fagmand tale, tale ind i, hvad social kontrol gør ved både kvinder og mænd. Mm. Det der er problemet herhjemme, er jo ikke kvindelige omskæringer, og at kvinder systematisk slås ihjel. Men vi kan se, at en ny generation af unge, der vokser op i Danmark, født og opvokset og formet af det danske velfærdssamfund, at der er nogen, som er vokset op i Danmark, som overtager det her patriarkalske Uh, livssyn, og det kommer måske ikke uh, til udtryk ved drab, men mm. det kommer udtryk ved en hel masse slader mm. og en hel masse forventninger, og det kommer udtryk ved, at folk de begrænser sig selv, fordi de er bange for, hvordan andre uh, reagerer på, at de for eksempel i et bestemt boligområde ikke bærer tørklæde, eller at de begynder at date, eller at de går i byen og drikker alkohol. Du har skrevet forsoning til din søn, for ligesom at bryde familiens forbandelse, som jo også er ret voldsom. Øh, din far, han ender jo med at dræbe en af dine klassekammeraters fædre. Mm. Øh, hvad har du fået ud af at dele din historie? Jamen, øh, jeg gjorde mig jo en masse overvejelser, da jeg selv skulle til at være far. Øh, noget af det sidste, min far sagde, før han blev udvist af Danmark, fordi jeg den, han begået, mm. det var, jeg har med mine handlinger påkaldt en forbandelse over mine sønner og deres kommende børn. Og det er jo klart, det er jo noget, der har, der har hvilet som en skygge over mig, og jeg har været bange for, vil jeg være i stand til at påtage mig en faderrolle og være en anden type far, som ikke var dybt forbedret og ekstrem voldelig, som min far var. Og, og, det gik jo op for mig under skriveprocessen, at der er jo kun én person, der vælger, hvorvidt at den såkaldte familieforbandelse skal gives videre mm. til min søn. Og det er mig selv. Mm. Og det vil ved, øh, ved at anerkende, at jeg ikke står til ansvar for min ha fars handlinger. Øh, og det, øh, det lyder måske meget simpelt, men hvis man er vokset op med en følelse af skyld og skam, og man har skjult ens familiehistorie for ens tætteste venner, øh, siden man var 12 år gammel, som jeg har gjort det, mm. så øh, kræver det alligevel lidt. Så på en måde har det også været en lettelse, at den udkom. Fordi så er det som om, at historien har sit eget liv i en bog. Så har den ikke lige så meget med mig at gøre. Så kan du bruge bogen som løftestang øh, og sige, nu er den, nu er den ude. Vi mm. øh, behøver ikke at snakke om det. Læs bogen, hvis du har lyst. <laughs> Sara, er, er det noget, du kan genkende? Jamen altså, for mig har det været en befrielse øh, at skrive død og mm. Og som sagt, det har jo været en, en te et terapeutisk te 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 forløb for mig men også øh, øh, en tid, hvor jeg, hvor jeg var på vej til at give op, øh, fordi alt andet øh, var ubetydeligt. Øh, og dødvaskeren har været med til at redde mit liv. Jeg har skrevet Dødvaskeren for netop at kunne være et menneske frem for en skygge. Ja, fordi I begge to jo eksempler på mennesker, der har flyttet sig ekstremt langt fra jeres oprindelige ophav. Hvordan er det lykkedes for jer at nå, nå hertil? Altså, hvad skal der til? Jeg, jeg tror, at det afgørende er ikke at lade sig selv begrænse af mm -hmm. øh, fortidens traumer. Hvis jeg tager sociologkasketten på, langt de fleste børn, der var så op i øh, voldelige hjem, kriminalhjem osv., så videre, så videre, de ender med at klare sig godt i livet. Jeg synes jo, Sarumars historie er rigtig interessant, fordi jeg sammenligner det med min. Mors historie. Og efter min bog er kommet ud, så oplever jeg gang på gang, og min mor oplever, at folk siger, jamen så var du undertrykt i Mellemøsten, og så kom du til Danmark, og så smagte du på friheden, og så gjorde du op med din voldelige mand. Det var slet ikke sådan, det var. Altså min mor var en højt uddannet kvinde, der kom til Danmark, fik at vide, at hendes uddannelsespapir ikke var noget værd i Danmark, havde en mand, der sank til bunds, drak mere, blev mere voldelig, fordi det var en ting, han kunne styre. Det var sin kone og sin familie, og så holdt han mere krampagtigt fast i det. Men til forskel fra vores liv i Iran, havde vi ikke noget netværk her. Mm. Og der var ingen, der satte ind. Og folk forklarede min fars handlinger med, at det var udtryk for et øh, patriarkalsk, mellemløsligt familiemønster. Da så blev udvist til Danmark, så hævde hans brødre fat i nakken på ham, tog ham rundt til forskellige læger, og så viste det sig, at manden var stærkt paranoid skizofren. Og det var derfor, han handlede som han... Mm. Så han udøvede social kontrol, men det handlede ikke nødvendigvis om, at det var et mellemøstligt familiemønster. Jo, Iran er et mere patriarkalt samfund i Danmark, det er der ikke nogen tvivl om, og det er en af grundene til, at når jeg besøger Iran, at jeg går rundt som et løve i et bur og synes, det er forfærdeligt at være i Iran, fordi jeg er rundet af Danmark. Mm. Altså. Jeg er rundet af, øh, at man øh, betragter mænd og kvinder som, som ligeværdige, og ikke sidder på sin flade og bliver opvarmet af kvinder i mm. to uger, mens man er i sin forældres hjemland. Mm. Øhm, I forhold til Sao Mar, så siger hun, at hun har skrevet den her, fordi, hvor det var en terapeutisk proces, og det har betydet rigtig meget. Jeg kunne først skrive den her da jeg øh, ligesom havde gennemgået terapien mm. og var mere modig i forhold til at blive stemplet som morderens søn. Det har været sådan min største frygt gennem barndommen og, og ungdommen. Så jeg var meget optaget af, at det ikke skulle være en terapeutisk proces, og der må jeg jo indrømme, at det har det på en måde været. Mm. Det er jo tydeligt, at de begge to er ret engagerede øh, i vores samfund og også har en sag og har skrevet, nogle fantastiske bøger. Hvad, hvad er det, litteraturen kan i den sammenhæng? Litteratur kan ændre verden. Litteratur. Uh, et et, et litterært værk, hvis det er uh, et litterært værk, som er skrevet på baggrund af noget, som gør ondt. Mm. Hvor smerten kan uh, blive... Hvor du prøver på at give smerten mm. en stemme, for at du selv kan blive hørt det er ret interessant, fordi det bliver på en eller anden måde til et evighedsværk. Så for mig litteratur, det kan være revolutionerende, og det kan være... det kan være... Det som dødeværskeren, jeg siger, en kampskrift. men litteratur kan også bruges som en nyskabelse, som et rammeskrig, der kan gå ind og ligesom røre ved det, der er urørligt i manges øjne men også at røre ved det, som er hellig i manges øjne. Mm, du... Så at man gør op med hel helligdommen og Ej. man går op med det, som man i princippet øh, øh, ikke må røre ved, fordi det er tabu. Du sidder ikke og er, er du enig? Ja, ja, altså, de her typer bøger kan jo bringe læseren ind i afkrog af samfundet, man ikke kendte det til, og i det her tilfælde, der er det Iran og Irak i 80'erne, hvor Iran-Irak-krigen for øvrigt er et bagtæppe i, i begge handlinger. Og dermed så forstår man jo også nogle af dem, der er kommet til Danmark som flygtninge og indvandrere øh, i højere grad. Jeg har så valgt ikke at digte det til, øh, fordi at jeg også har håbet på, at nogle af dem, der arbejder med flygtningefamilier, nogle af dem, der arbejder med børn og unge, at de måske læser og tænker, okay, det her kan vi bruge. Mm i vores, i vores arbejde, og så fordi, at min familiehistorie er så dramatisk ja. i sig selv, at jeg ikke føler, at der er nogen grund til at, at, gøre det. Men fordelen ved at dække det til, det er, at man kan beskytte sig selv. Og det, det synes jeg er vigtigt, fordi at så øh, har man også modet til at stå frem med sin, sin historie i højere grad. Ej, jeg, jeg, er jo, jeg bad jo også dig om og tage en bog med, som du havde tænkt på, mens du øh, læste Dødvaskeren. Ja. Øh, kan du ikke lige fortælle os, hvad du har taget med, og ikke mindst lige forklare os, hvorfor? Jamen, jeg har faktisk taget to bøger med, og det er Hans Kirks Fiskerne, mm -hmm. og så er det jeg her Hassans Dæksamling. Mm. Øh, og Hans Kirks Fiskerne kom jeg til at tænke på, da jeg læste Mars' bog. Altså, det er jo et, øh, nogle andre fiskere, der kommer til, til Vestjylland, og der er jo en hel masse stærk social kontrol, og også nogle lokale kulturkampe, at øh, de her indre missionske fiskere vil gerne have, at bæren holder lukket om søndagen, fordi det er helligbrødet og holder åben om søndagen osv. Så videre, så videre. der er også et incestuøst forhold, der bliver fortidet, ligesom i Sarumars. Og så handler det også om, at når jeg har beskæftiget mig med social kontrol herhjemme i etniske minoritetsmiljøer, så har jeg flere gange mødt nogen, der har været medlem af Indre Mission, eller har vokset op i Vestjylland, og siger, at det er vel ikke så forskelligt fra noget af det, vi er vokset op i osv. Så videre, så videre. Ja, her ja, Hassans bog har jeg taget med, fordi at øh, den ramte Danmark som et jordskælv ja. øh, tilbage i 2012 og øh, har banet vejen for, at forlagene måske er blevet mere modige i forhold til at udgive nogle bøger, der viser den virkelighed. Og så øh, handler det også om, at øh, en af de første artikler, der blev skrevet på baggrund af Jair Hassans bog, det var en artikel, hvor jeg blev citeret, hvor jeg skulle forholde mig til, at er det rigtigt, at en hel generation af forældre har fejlet? så sagde jeg selvfølgelig, at der ikke er en hel generation, men vi kan se, at der er flere med etnisk minoritetsbaggrund, der vokser vokset op med fraværende fædre især der har fejlet. Og på det tidspunkt var jeg ved at skrive forsoningen. Mm. Og så gav jeg her Hassan et interview i Deadline, hvor hun blev forholdt i udtalelser, sag han ham der sociologen, han skal bare holde sin kæft. Han lyder som de der araberfædre og det ene og det andet. Folk de er forarvet over, at han opfører sig som en gangster. Men han lægger jo ikke tvivl på i bogen, at han er en gangster, der er blevet digter. Mm. <laughs> så jeg håber, at han... Mm kommer til at skrive, skrive mere. Ja, øh, det har været en kæmpe fornøjelse at tale med jer begge to, og jeg synes bare, vi har fået nogle fede anbefalinger øh, undervejs. Nu læ lægger jeg dem lige ned igen, så vi lige kan få dem en gang til. Tusind tak skal I have. Tak. Og på gensyn i næste uge, hvor Leonora Christine Skov kommer på besøg for at fortælle om sin bog, Den, der lever stille. Det glæder jeg mig også til. Tak skal I have.